I dag i studiet to komikere, der skal på tur med Danmarks ældste quiz, har jeg bildt mig selv ind. Og så får vi besøg af en buschauffør, alt det og intet mindre i Brian Mørk. Jo. Velkommen til Brian Mørk Show. Mit navn er Brian Mørk, og det er mit show. Og det bliver optaget live, yeah, for en gang skyld. Og når du hører det, så er det i sig også live. For du hører det live, og det er lige meget, om du hører det nu, eller i morgen, eller på tirsdag, eller i det herrens år 6030, når samfundet er kollapset. Og nogen har fundet den her podcast liggende i en ruin dynge, yeah, og har fundet ud af, hvad teknologien var, og har genlyttet til den, så er det stadigvæk live. Og jeg har som sædvanligt et par gæster i studiet. Det er to komikere, som er berømte for en masse andre ting, men de er meget, meget kendt for at have det, som jeg kalder Danmarks ældste quiz. Ja. Og det er den hvide lektie, Carsten Eskelund og Michael M.C. Christiansen. Ja, velkommen til. Tak skal du have. Hej. Er det løgn, det jeg lige har sagt? Det med, at det er Danmarks ældste quiz? Jeg tror, det er Danmarks ældste... MC, jeg er nødt til at fortælle en ting. Du kan dreje mikrofonen hen imod dig. Du sidder 75 cm fra mikrofonen. Og så tager den lige helt lidt. Er det bedre? Det er meget bedre. Okay. Altså, du kan også selv høre det, kan du ikke det? At det lyder bedre nu? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, det var rigtig godt, det jeg gjorde. Ham har jeg været quizmakker med i 15 år. Det lyder faktisk 15 år. Dem, der har været quizmakker i længst tid i Danmark. Ja. Så det er den Danmarks ældste quiz? Ja, det er i hvert fald en af Danmarks længst kørende quizzer, tror jeg, og navnlig live quiz. Du har ret, for når jeg siger ældste quiz, så det kan det jo godt være, at der har været en 1700-tals quiz. Ja, der var noget kvillet og dobbelt tilbage i 70'erne. Ja, og til Leister døde, var vi officielt den længst kørende quiz i Danmark. Grunden til, at I herinde, det er fordi, at I var herinde for et års tid siden, hvor I tog på turné med jeres hvidlægge. Ja. Og nu har jeg, nu gør jeg det kraftede med igen. Gør vi det igen? Ja. Det var så skægt, og det gik så godt, og folk kunne så godt lide det. Og det er grunden til, at I gør det? Ja. Hvorfor det var skægt? Det. Ja, det er meget sjovt. Det er en dejlig samlende oplevelse at være i et lokale med et publikum, der dyster som et samlet hold. Det er en ret sjov ting at gå ind til, fornemmede man på folk. Men er det nøjagtigt det samme, I laver den her gang? Andre spørgsmål selvfølgelig, men konceptet er ligesom jokes. Det samme. Andre jokes? Konceptet er det samme. Okay, sidste gang havde I Carsten Bang med rundt, ikke? Jo, han droppede. Ja, det gik ikke. Han droppede. Det duede simpelthen ikke med Carsten Bang. Han er karantæne fra en til flere steder, hvor vi var. Han var okay, ikke? Men det er bare, det skal være nyt, det er derfor. Ja. Ja, okay. Så konceptet er det samme. I tager rundt i hele Danmark. I laver en quiz med de borgere, der nu er i den by, I kommer til. Mm-hmm. Ja, vi laver stand-up først. I laver først stand-up? Yes. Ja. Det er et godt gammelt stand-up set fra Svær. Det er den nye knivskarpe underholdningsform, mm-hmm, som er direkte i kontakt med målgruppen. Ja, ja. Mm-hmm. Og så laver vi quizzen til sidst. Ja, okay. Og så har I nogle, i sidste gang, der vidste jeg, at i de steder, I var, der havde I nogle lokale kendtiser med, og det gør I også i år. Ja, det gør vi nemlig. Vi starter 4. februar i København på Sigurdsgade, hvor man kan dyste mod dine podcast-konkurrenter, Morten Wigman og Mikkel Malmberg. Vores nemesiser. Fubi Farvandet, jeres ærkerivaler. Ja. Jeg er glad for, at I ikke med, for så havde det udviklet sig til håndgemæng, kan jeg sige, uden det mindste tvivl. Fordi at de kan godt, de er søde og rare, men jeg har lyst til at tæve dem begge to. Så I bliver aldrig trætte af at lave en hvid lektie, for I har lavet det i, hvor meget, hvor lang tid sagde du? 15 år. 15 år, ikke? Kan I sige andre ting, I har lavet i 15 år? Det kan I ikke. Nej. Nej. Nej, vel? Jeg stand-up, faktisk. Vi startede jo med quiz rundt regnet, da jeg begyndte at lave stand-up også, så de to ting har fulgtes meget fint. Okay. Men derudover er det ikke altså at indtage fødevarer og sove og den slags, og formere sig, er vel det eneste, man har lavet i 15 år, ikke? Jo. Wow. Det må jeg nok sige. Jeg har én gang i mit liv været med i den hvide lektie, skal jeg lige vide. Mm-hmm. Og det var nede på, det har vi også snakket tidligere, nede på noget hedder Barcelona. Ja. Mm-hmm. Da det var dernede. Ja. Og jeg var på hold med Sebastian Dorset og nogle andre mennesker, jeg ikke kender. Og tabte ret stort, mm-hmm, okay, faktisk. Og siden da har jeg aldrig været med. Det er ikke, fordi jeg ikke er så glad for jeres quiz. Eller ja, det har noget at gøre med, at jeg ikke kan lide at gå ud om aftenen og være i nærheden af andre mennesker. Og det er jo, hvis man har den lille hindring, så er det jo et problem med jeres quiz, er det ikke rigtigt?
Nej, altså vi har der også, hvor man kan sidde i en boks for sig selv og lytte til Teleslyngen, der distribuerer vores quiz rundt. Det er en mulighed. Ah, okay. Du kunne have været det maskerede hold, og så kunne I sidde med sådan noget papirsposer hen over hovedet. Kunne det ikke have været fedt? Og så bare hver uge, der er der bare det maskerede hold, som bare vinder. Nej, det er faktisk federe, hvis de ikke vinder noget som helst. Bare ligger sig i midten. Hvad kan man vinde? Udover æren. Ja, hvad så? Man kan vinde en masse gavekort til de steder, hvor vi ligesom quizzer. Vi er i fuld gang med at skrabe præmier ind undervejs. Det så man kan vinde et gavekort til Odense? Ja, til det sted, hvor vi quizzer i Odense, hvor man så kan komme til nogle nye arrangementer og måske drikke et par forfriskninger undervejs. Okay. Det bliver en gaveregn. Ja, vi har vores præmierafdeling og arbejder på det. Ja. Hvornår er jeg taget sted? 4. februar starter vi, og så kører vi fem steder, fem byer. Det er lige om lidt. Det her, kan jeg fortælle, det her det er den 26. januar, så det er lige om lidt. Vi har nærmest ikke tid til at være her, nej, fordi vi burde sidde og forberede. Men I til møder hele tiden? Til møder? Ja, med folk, om at, hvor I skal optræde og sådan noget. Ja. Ikke hele tiden. Vi vil gerne til flere møder, så hvis du har nogle møder, du ikke selv gider, så kan du sende os. Jeg har tit god kaffe og kildevand til møder. Hvor optræder I henne, hvis I lige kan flytte af verden? Jamen i København, der var det jo Sigurdsgade, ikke? Den 4. Jo. februar. Og så var den 5. februar, der var det Fun Hall Viborg, ikke? Mm-hmm. Der i Viborg, der har de samlet deres fun i en hall. I en hall? Ja, og så kalder de en Fun Hall Viborg, ikke? Og så tror jeg, så bliver det Silkeborg, ikke? Mm-hmm. Den 18. februar på det sted, der hedder Rampelys. Som folk i Silkeborg, tror jeg, kender. Og så Aarhus Ny V58. Jeg tror, det kan huske de her ting, der er sådan lige ud af hovedet, synes jeg. Ja, det er 19. februar, ikke? Ja, kan du huske datoren også? Og ja, det var 19. februar. Og så 20. februar, det må være dagen efter, der er det Odense. Der er det Studenterhuset, tror jeg. Studenterhuset Odense. Ja. Mm. Og hvad så er det næste? Så er der ikke flere. Så I tager afsted lige om fucking lidt. Og så er vi tilbage på GROK, hvor vi jo er en gang om måneden. Ja, men det er fast. Den 23. Ja, der kan man også komme. Så vi quizzer tit. Så I har ikke det mindste imod at forlade jeres familie og børn og sådan noget derhjemme i så lang tid, mens I bare tager ud og føjter og fester og quizzer med alle mulige mennesker? Ja, det er jo mandens lod at komme ud og samle føde, forråd, værdier. Ja, og morskab og have det skægt. Ja, yes. Ja, og så tage hjem og tage en tørn derhjemme. Dele byttet. Jeg har gemt nogle keyhangers. En ting, nu har vi snakket lidt om det her, en ting, som jeg meget lang tid har haft lyst til at spørge jer begge om, det er, jeg kan starte med dig, Karsten Eskelund, din favorit madret, hvad er det? Og hvorfor? Oha, det jeg bedst kan lide at spise, det er stegt ris i en, med kød, med kylling. Stegt ris med kylling er jeg ekstremt glad for. Hvorfor det? Der er noget med konsistensen, som jeg synes er ualmindeligt dejligt. Og hvis man så har det tømmermænd, så sådan en stærk, stegt risret. Der er kommet sådan et sted ved siden af os, ude på Islands Brygge, hvor det gik op for mig, hvor tit jeg spiste det. Jeg så, hvor mange plastikemballage jeg havde i mit skab. Altså, jeg havde, hvorfor? Du gemmer emballagen fra maden? Ja. Man kan smide jeg er jo kommet, jeg er blevet far for 4 år siden. Oh. Og så finder man ud af, at man er nødt til ligesom at indrette sit liv mere praktisk. Så man har jo altid sværet i sine unge dage, jeg skal aldrig være sådan en, der er praktisk. Min mor er praktisk. Der er ikke noget mere kedeligt, end at være praktisk. Men pludselig tænker man, det kan da godt være, at jeg en dag får behov for at have 40 plastikbøtter med låg i mit skab. Det ved man da aldrig. Og det er der sådan helt flimsy, gennemsigtige plastikbøtter? Låget er gennemsigtigt, men selve plastikbøtten er sort. Nå, okay. Og så fylder de jo ikke så meget faktisk, for de kan jo sættes ned hinanden. De er praktiske. Men nogle gange sker der det, at jeg opdager, at jeg har fået sat en af dem, hvor risene kommer fra, når man bestiller en ret, der ikke har stegt ris, men ris ved siden af. Mm-hmm. Og de er så mindre, end når de stegte ris kommer i en samlet. Hvad gør du så? Hvad gør du så? Jamen, det er det, jeg kommer til nu. Så nogle gange opdager jeg, at der i min stak af 40 plastikbeholdere stikker en ud i midten, som er lavere, og derfor kommer der sådan et gap, hvor der burde være ubrudt plastikbeholder kanter. Nej. Men så fordi den ene er kortere, og så bliver den oveni løftet op, og så er der uordnet, så må jeg jo sortere. Så må jeg sortere mine plastikbøtter. Ved du, det ikke virker sammen? Det virker ikke praktisk. Det virker faktisk som det modsatte af praktisk. Det lyder som om, at du har indført noget i dit liv, der giver dig mere besvær, end du havde før. Det kan du godt argumentere for. Yeah. Og du kan jo også argumentere for, at det jeg primært bruger mine plastikbeholdere til, det er at opbevare andre plastikbeholdere i. Så egentlig kunne jeg måske bare jeg kunne bare nøjes med én plastikbeholder måske. Ja, det kunne du måske nok godt. Du siger, du er glad for at spise den der, sådan, din hofret. Stegt ris med kylling, og så er meget, meget, meget stærk. Når du er tømmermænd, ikke? Ja. Ja, det har du det tit, så? Nej, det har jeg da ikke. Drever du nogle gange fuld om aftenen, bare for en undskyldning for at spise den næste dag? Nej, det gør jeg aldrig. Men jeg har opdaget en stigende lyst til at tage en øl hver dag.
fordi jeg drikker ikke særlig meget i weekenderne mere. Det er meget sjældent, at jeg er fuld en fredag eller en lørdag. Ja. Så jeg kommer slet ikke op på de der 14 genstande, men jeg kan nogen gange mærke sådan en... Det var ikke, nu skal vi stoppe en gang. Der er jo ingen, der siger, Carsten, det er jo ikke en regel, at du skal nå de 14 genstande. Nej, nej, sådan... nej, jeg ser det heller ikke som et form for mål, på samme måde som andre løber maraton eller det der. Nej, det er med 21 for min, ikke? Ja, det var det jo engang, men nu er det altså 14, kammerat. Er vi det på? Ja. Nå. MC, ja. Kan du komme tættere på din mikrofon? Ja, ja, jeg sidder der helt tæt på den hele tiden. Det er som om, at du synker sammen, eller ikke? Kan du hive den kan du gøre den længere, sådan at, så du kan sidde mere behageligt? Mikrofonen? Ja, tag fat om den med begge hænder, og så bare hive i den. Løsne den lidt, og se om du kan gøre den lidt længere. Jeg gør sådan her. Nu. Ja. Du kan også flytte stolen, selvfølgelig. Det er meget fedt. Der er jul under stolen, nemlig. MC, hvad er din hofret? Åh, jeg sad og tænkte over lige før, og jeg fik virkelig lyst til stegt ris med kylling. Jeg gjorde ikke det. Må jeg få din plastikbeholder, når du er færdig? Selvfølgelig. Jeg fornemmer, at du måske er samlertype. Selvfølgelig. Jeg tror, jeg er på slaget almindelig lidt god kobe-steak med... med tartar. Ej, det ved jeg ikke. Sådan lidt blandet, tror jeg. Blandet mad? Blandet mad. Jeg tænker buffet. Kan jeg virkelig godt lide buffet? Ej. Har I noget blandet mad? Ja. For 150 kroner. Jeg vil gerne have, hvor det ikke bare én råvarer. Ja. Der skal også være tilbud. Ej, en god steak, Brian. Ikke? En god steak med sådan noget kartoffel. Blandet kartoffel. Og så hvor man kan få emballagen med hjem og stablen. Ja, ja. Det kan jeg så godt lide. Det er noget af det vigtigste, ikke? Ja. Stekens emballage er rigtig, rigtig godt. Ja. Så har jeg fået det, jeg ved. Hvad er din? Nå, men vi skal jo ikke snakke om mig. Jo. Nej, men man føler sig på en eller anden måde forpligtet til også at spørge til verden. Ja, men det er jo ikke en høflighedsting, det her, den her podcast. Det er jo ikke sådan en, det er ikke en træning i... Emma Gad har jo ikke været nede i det her studie på noget tidspunkt. Ja, vi har arbejdet sammen, ikke? Jeg har set dig spise ting, Brian. Hvad har du set mig spise? Jeg har set dig gå ned i en Kvickly og købe en hel grillkylling og spise den. Det har du faktisk. Det har jeg faktisk. Det har du faktisk. Og det er jo ikke, det er jo ikke dumt. Det er jo, altså jeg tror, det er det ikke LCHF, vil man ikke kalde det det, hvis man bare spiser en helt grillkylling. Jeg aner ikke, hvad det betyder, så det er muligt. Jamen, det er sådan low carb, ikke? Nå, på den måde. Jo, ja. Jeg kan også huske en gang, du smed en masse kilo på kort tid, hvor du kun spiste 2 bøffer hver aften. Så stegte du 2 bøffer, og så spiste du dem, og så tabte du dig. Det skal jeg begynde på igen. Du spiste intet andet. Du var lidt på forkant med hele det der paleo. Ja. Det var dovenskab, men det var på forkant med paleo. Det er faktisk rigtigt, ja. Ja. Jeg har også engang set dig nede ved søerne, bare knække halten på en svane, og så bare spise den. Bare suge indmaden ud. Ja. Nu, der var børnefamilier. Jokker. Men som sagt skal vi ikke snakke om, hvad jeg godt kan lide at spise, for det er flere forskellige ting. Ja. Blandet svaner. Mit andet spørgsmål, som jeg beder begge to om at svare om på det her virkelig, virkelig dybe interview med jer to, det er, og vi kan starte med dig, MC. Ja. Hvad er det værste mareridt, du nogensinde har? Det værste mareridt, jeg nogensinde har haft? Det værste mareridt, du nogensinde har? Og jeg har haft det tilbage i 80'erne, efter at have set Mad Max i Tordenkublen. Hvor jeg blev slået ihjel af Tina Turner med en stor motorsav. Ja, det er det værste mareridt, du har haft. Ja, men det var også fordi, hun ikke startede med sådan altså store blodover eller noget, men på sådan en langsom måde. Jamen, hvorfor slog hun dig ihjel? Hvad har du gjort, siden at Tina Turner slog dig ihjel med en motorsav? Jeg havde vel taget nogle af de sidste ressourcer i det postapokalyptiske scenarie, jeg havde vel... Så det var retfærdigt nok? Jeg havde været i benzinen eller et eller andet. Ja. Så der, du kunne ikke rigtig sætte en finger på det? Du var okay, at hun slog dig ihjel? Hun sang imens, så jeg synes, det lød godt. Ja. Jeg vil gerne lige høre det færdigt. Og det hænger simpelthen, det kan du huske stadigvæk? Ja, den sidder i mig. Hver eneste gang, jeg enten oplever en tordenkubel eller hører Tina Turner, så kan jeg mærke gåsehuden, Brian. Carsten? Hvad er det værste vejret, du kan huske, du har haft i dit liv? Nå, jeg er også mine børn døde. Nå, bare Carsten. Den er svær, synes jeg. Ja, det ved jeg ikke, hvor svær den er. Jeg vakler mellem 2, faktisk. Det hvor du ikke har mere emballage. Okay, du vakler mellem 2. Tag den værste først. Den værste er, at jeg sidder på en scene. Jeg er med et band. Jeg spiller musik, jeg spiller trommer i et band, og jeg sidder sådan lidt i baggrunden. Jeg kan se på de andre bandmedlemmer, de står ligesom forrest på scenen, og publikum elleville, og der er ligesom sådan en lydlarm, der ligesom, man tænker, det er en fucking koncert der. Og jeg har aldrig kunne spille et instrument. Jeg drømmer om det, jeg får tid til at lære det, men jeg kan ikke, men jeg sidder der og spiller trommer, og jeg tænker, fuck, hvad skal jeg spille trommer? Jeg er in a band, man. Og pludselig går det op for mig, at jeg spiller slet ikke. Altså, jeg pludselig kan jeg høre min egen lyd så tydeligt, og det er bare ligesom...
Når, du kan mærke, at publikum kan ikke høre dig? Publikum kan ikke høre mig. Det er kun larm. Jeg hører kun min egen larm, og ser resten, og det er som om bandet på en eller anden måde skærmer for en dårlig trommeslager, og hvordan jeg har havnet der, det ved jeg ikke. Men jeg tænker bare, fuck, jeg kan jo slet ikke spille. Det er jo nuts, det her. Men de andre spiller, og publikum er der, så på en eller anden måde fungerer det alligevel. Og så begynder guitaristen at spille solo. Og så begynder saxofonspilleren at spille solo. Ja, ja, ja. Og så går det op for mig. På et tidspunkt skal jeg spille solo. Jeg kan se, hvor det her bærer hen. Og så kommer det bare, når det bliver min tur. Ikke? Så starter det meget godt, sådan hederligt. Og så lige pludselig, så bliver det klart for alle, at han ikke kan spille trommer. Men det er jo den typiske drøm. Okay. Om at ikke at slå til i det, man skal lave, ikke? Det tror jeg også, det er. Men ville det ikke være en mere passende drøm til dig, hvis du for eksempel havde været trommeslager i et band? Jo, men det er vel sådan med drømme, at de er vel sjældent ligesom sådan en til en. Det ved jeg, for de gange jeg har haft den drøm, der har der været noget med, at skulle lave stand-up, og ikke rigtig vidste, hvad fanden jeg skulle lave. Jeg har aldrig været nødt til at transportere mig selv over i en anden form for karriere. Men du kommer jo også ofte, nu har jeg jo set dig forberede dig til, at du skal lave. Du kommer jo ofte og siger, jeg ved fandme ikke, hvad jeg skal lave. Så på den måde kan jeg da godt, at dine drømme prøver at peppe det lidt op for dig. Det kan du vel ikke bebrejde dem. Det er ret nok. Hvad var den anden drøm? For det første vil jeg sige, det virker ikke som, altså hvis det her det er det værste mareridt, du nogensinde har haft, så vil jeg vil ikke bedømme dig på nogen måde. Jeg synes, at det er en lille smule ikke så frygteligt. Ej, men det, så skulle du prøve at drømme det, kammerat. Ja, men MC blev slået ihjel ved en motorsav af Tina Turner. Ja. Du blev bare hængt ud lidt pinligt. Ja, det var ikke rart, når jeg tænker tilbage. Jeg kan så spørge dig nu. Ja. Det her, det er virkeligheden. Vi leger med tanken om, okay, nu går vi så væk fra virkeligheden, men vi leger med tanken om, at når du går ud fra det her studie, ja. Så hvis du drejer til højre, så bliver du gjort flov over for 40.000 publikummer. Ja. Så drejer til venstre, bliver du dræbt med en motorsav. Hvad vil du så helst i virkeligheden? Det er Tina Turner, der gør det. Det første umiddelbart. Ja, ikke også? Jo. Så det virker ikke lige så slemt, som at blive dræbt med en motorsav. Nej. Du kan jo ikke spørge mig, hvad det værste er, så fortæller jeg det, og så forsøger du at sidde og grædbøje det. Nej, det jeg siger nu, det er, at din... kan man jo ikke lave talkshow. Dit værste scenarie lyder ikke så slemt, synes jeg. Altså, jeg er da glad for, hvis det er dit værste mareridt, så er jeg da glad på dine vegne. Så er du er aldrig nervøs for, at du sidder og sover, for du tænker, det værste, der kan ske for mig i nat, det er, at jeg ikke kan spille på trommer. Jo, men jeg kan jo godt se, hvor du vil hen, ligesom, men jeg har ikke... Når du spørger, så er der ikke noget klokkeklart, der dumper ned, ligesom, hvor jeg drømte af... I ny og næ drømmer jeg kan godt... nogle gange sidder jeg og ser fjernsyn senere om aftenen. Og så ser jeg nogle af de der Discovery, Animal Planet der, National Geographic, og så har de nogle gange de der sådan nogle bandeprogrammer, og sådan nogle fængselsprogrammer, og dem har jeg en eller anden mystisk fascination af. Ja. Og så kan jeg godt nogle gange drømme, at jeg er sådan i en bande, men slet ikke ligesom skåret til at være i en bande. Og så skal jeg lave nogle bandeagtige ting. Som men, hvad? Syge rygmærker. Flygte. Det der med at være oprigtig jaget. Men indse, jeg har ikke, hvad der skal til. Hvorfor er det ikke værre for dig, end at ikke kunne spille på trommer? At blive jagtet af en bande, der vil dræbe dig med dolke? Hvorfor er det ikke 1000 gange værre, end at... Folk har betalt billet for at se noget musik, som de tror har en vis kvalitet. Så kan en femtedel af bandet ikke spille på det instrument. Det virker så, at dine overlevelsesinstinkter er altså, forvirret, er helt ude i hampen. Jeg er ikke så at... skuffet over danser med drengejam i år. Deres trommeslager var som en Ringo Starr, bare hurtigere. Jeg kan bare ikke, den anden har jeg ikke et konkret billede af. Nej. Ligesom. Ja, okay. Men den her har jeg et billede af. Jamen, jeg vil heller ikke hænge det ud på grund af din drømme. Det er jo ikke derfor, jeg... Jamen, det er sådan fornemmer jeg, det er. Fik vi snakke om, hvad den anden drøm var? Du var i tvivl om, hvad der var det værst. Jamen, der kom MC mig i forkøbet. Jeg havde tænkt mig at lave en lang suspensopbyggende historie med at komme ud i min køkken og klikker på escape-flowen, og så er mine beholdere væk. Det havde været fedt ellers. Men den ødelagde. Nå, det kunne think alike. Det kunne have været ja, godt. Ja, ja. Vi har en kort pause. Skal I lige blive hængende, for vi har en gæst til. Okay. Du sidder lige nu og lytter til en lytbar podcast, i det her tilfælde Brian Mørk Show podcasten, og det er jeg så glad for, at jeg næsten ikke kan beskrive det. Altså det gør mig tættere på dig, end på mange af mine familiemedlemmer, alene af den grund, at du lytter til den her podcast. Det gør dig til, du har et specielt sted i mit hjerte, du har, hvis jeg kunne tilføje dig til mit testamente, ville jeg gøre det. Og det kan jeg lige for sig også, men jeg kender ikke dit navn eller din adresse, og jeg tror også, der er noget med, at vi skal have beslægtet ved blod, før du kan være en del af mit testamente. Men det, jeg gerne vil frem til, er faktisk, at jeg er så glad for, at du lytter til Brian Mørk Show-podcasten på Lytbar, at jeg ikke kan beskrive det. Men jeg vil gerne bede dig om at gøre mig en tjeneste, og det er, at der er mange mennesker, der ikke kender den her podcast. Faktisk, og det er lidt trist, er der mange mennesker i Danmark, der ikke engang ved, hvad en podcast er.
Og det skal vi have lavet om på, og det betyder selvfølgelig, at du skal løbe ud på gaden nøgen og råbe, at folk skal lytte til podcasts. Det er din første opgave. Den anden opgave, det er, at du skal gå ind på iTunes. Og ind på iTunes skal du give den her podcast 5 stjerner, eller hvor meget du nu synes, den er værd. Så ja, jeg gætter på, at det er 5 stjerner. Og så skal du skrive en lille kort beskrivelse af, hvorfor det er så fedt. Fordi hvis du ikke gør det, så er der ingen, der opdager den her podcast. Det er nemlig sådan, at inde på iTunes, de har nogle sære, underlige algoritmer for, hvordan de laver deres top 10 og top 100 podcasting. Og det har ikke noget at gøre med, hvor mange downloads der er, fordi der er virkelig, virkelig mange mennesker, der downloader Brian Mørk Show. Det har noget at gøre med, hvor mange der ender kommenterer, og hvor mange der ender interagerer på hjemmesiden. Det er det, der afgør, hvor højt op på listen man kommer. Så jeg vil bede om at gøre det. Gå ind og interagere på Brian Mørk Show podcasten på iTunes. Tak. Altså, fra hjertet, tak. Og fra mine lunger og mine knæ, tak. Velkommen tilbage til Brian Mørk Show. Vi sidder stadig her sammen med den hvide lektie, Michael M.C. Christiansen og Carsten Eskelund. Ja. Hej. Hej. Hej igen. Vi har fået en tredje gæst, og det er dig. Velkommen til. Tak skal du have. Hvad er... kunne du lige præsentere dig selv først? Ja, det mangler det også bare. Det er faktisk noget af det første, jeg gør, så snart folk de har sat sig ind i bussen, så er det, at man lige præsenterer sig selv og siger, at det er mig, der er chauffør i dag. For du er en buschauffør? Det er nemlig rigtigt, ja. Preben Dixie Andersen. Preben Dixie Andersen. Lige præcis. Hvad er det, du Dixie, kommer... Dixie, det er kaldenavn. Det er ikke noget, jeg har døbt. Så... Nå. Så din kollega kalder dig Dixie? Ja. Hvad er grunden til, at du er kommet her i dag? Jamen det er jo, jeg har lige et lille udstående med de to baryler, der sidder derovre. Nå, så du kender Kirsten og Michael her? Ja. Ja, hvad, hvorfra? Jamen de bestiller jo busser i et væk, uden at bruge dem jo. Mm. Bestiller busser? Ja, så de har jo et par regninger, der ikke er blevet betalt, fordi det ikke rigtig bliver til noget af det der, de sætter i søen, ikke? Hvordan kan man bestille en bus? Ja, de ringer jo til mit busselskab, og så booker en bus. Hvad hedder det busselskab? Ja, det hedder Dixis Busser. Dixis Busser. Kirsten og Michael, Dixis Busser. Ja, Does it ring a bell? Har det været nytårsaften? Ja, det ved jeg da ikke. Altså, nytårsaften har der i hvert fald været en af dem. Der står der i hvert fald sådan en partybus der. Det kunne godt være. Er du sikker på, nu kan jeg spørge dig, må jeg kalde dig Dixie? Alle må kalde mig Dixie. Hvor stor er en almindelig stor taxa? Er det sådan en forholdsvis lang... Dem arbejder vi ikke med. Babybusser, det gør vi ikke i. Det er kun helt store busser, ikke? Det er helt store. Og det mindste størrelse er på... Der er 45 pladser. Og så er en oppe ved siden af mig. Men man må ikke snakke med chaufføren jo. Nej. Ikke mens jeg kører. Hvor lang er sådan en bus? Altså i meter? Ja, eller, bare i meter. Du, sådan, jamen, den er jo 32,5 meter. Ja. Det var meget lækkert, jeg troede de var. Det er de. Nå, jamen, jeg er helt chokeret over, at de har så lange busser i Danmark. Nej, det er bare i længden. Det er ikke hele vejen rundt. Nej, det var i længden, jeg mente. Ja. Det var ikke. Nå, ja, men, så må du stille spørgsmål rigtigt. Ja, undskyld, Dixie. Du er sikker på, at det er den her Michael og den her Kirsten, der har bestilt de busser? Ja. Hvordan kan det være, at du er 100% sikker? Jamen, der er kun en, der hedder Mark, ikke? Mark Christiansen. Jo, Mark Christiansen. Mm. Ja, eller det der... Nå, MC, ja, Mick Christiansen. Det er kun dig, der hedder det, ja. Og der er kun en, der hedder Eskelund i Danmark. Jeg har fundet en, der hedder Eskelund. Det er ham, går ud fra. Er det Kirsten, ikke? Jo. Og det er derfor, du kommer ind? Det er derfor, jeg kommer ind jo. Altså. Har du fulgt efter dem herind? Fuldt efter, det er vel så meget sagt. Altså et stykke af vejen i hvert fald, men når vi kommer hernede omkring Vilderskade, er det jo muligt at komme ind med sådan en bus, der jo, så så er man jo... Det er svært at komme rundt herinde i midten af København med en sådan lille, sådan kæmpe bus på 32 meter. Det er det. Ja. Så, Hvor er du begivet henne, kan jeg spørge om det? Ude ved Operaen. Der er lige et stykke vej herhen. Det er der. Ja. Det tog over en hulens tid at komme herinde og lige fange dem igen. Jo, ja, det kan jeg altså. Forstå. Hvad koster det at leje sådan en bus? Jamen, det afhænger af, hvor meget der ligesom skal være med. Altså, nå, men jeg kan svare kølig. Altså, grundprisen for sådan en bus, det er 3200. Det lyder billigt. Det er billigt. Ja. Det er for 4 timer. Det lyder stadig ret billigt. Ja, men så siger jeg heller ikke noget under hele turen jo. Hvorfor skulle du sige noget? Hvad skulle du sige? Det gør en buschauffør. En god buschauffør er en snakkende buschauffør. Hvad vil du sige til... Hvad snakker du? Jeg vil fortælle, hvad vi kom forbi, og nogle anekdoter, nogle vitser og sådan noget der. Ikke? Og det er ikke det koster ekstra? Det koster da ekstra. Ja, hvad koster det ekstra? Hvor meget er det? Jamen, det afhænger af, hvor langt et sæt jeg skal lave. Okay, jamen hvis det nu er et 4-timers sæt, det koster 3200 for 4 timer. Det koster 6.500 for 4 timers sæt. Oven i de 4.000? Ja, oven i de 3200. Ja, 3200, undskyld, ja. Hold da kæft. Nå, men Kirsten og Michael. Nå, hvad tager du måske for et 4-timers sæt? Når du altså forudsat, du har forberedt det. Jeg skal være ærlig og sige, jeg har aldrig i mit liv været i nærheden af at lave et 4-timers sæt. Aldrig nogensinde. Nej. Jeg kunne da ikke have lyst til det, fordi vi ikke er uoverskueligt. Heller ikke for 6.000? Det var du ikke lavet.
Ikke 4 timer, det virker stadig ikke som, som lige overkant for 6.000 kroner. Over en tusind i timen, jo. Ja, men stadigvæk virker det ikke. Jeg tror, hvis du trækker nogle af dine pauser, Brian, så ja, kan du godt komme op på, det på 4 timer. Det er en timingsting, det er godt, ja, at man kan. Jamen, det er jo klart, jeg fortæller jo heller ikke noget, når jeg kører over Sjællandsbroen, for eksempel. Der er jo også nogle pauser der, ikke? Altså. Nå, der er jo en anekdote med den bro, den er en spændende bro, ikke? Jo, men det er jo spørgsmålet om mig, der har rygter, og mig, der har rigtigt. Kæresten og Michael. Ja. Dixie Busser. Ja. Jeg er ikke afvisende over for, om jeg har downloadet en forkert app, måske, hvor jeg gerne vil bruge det der Uber noget. Ja. Og så har jeg måske gjort et eller andet forkert der. Det kan jeg godt være. Men jeg spørger, har I en app overhovedet? Ja, vi har en app. Hvad hedder den? Den hedder Dixie App. Selvfølgelig, ja. Dixie App. Ja, hvad er det, der er sket? Ja. Kan du se, det jeg vil ikke udelukke det, men jeg ved, at jeg i hvert fald har 4 sider mail-korrespondance med dig. Så det ved jeg ikke rigtigt, om det er kommet over den der app, eller hvad det er. Nej, hvor du bestiller 5 busser til Paborg, for at komme ned og... Jamen, kan du prøve at læse en af de mails op, I har skrevet sammen, hvis du lige kan åbne på din telefon her? Det kan jeg godt. Bare så vi har et bevis. Ja, det ligner sgu meget godt. Der står her, kære Dixie, vi vil gerne bestille 5 busser ned til Paborg. 5 busser? Ja. Vores plan er at lave stand-up og quizshow for asylansøgere og folk, der brokker sig over, at de kommer. Så jeg er egentlig også lidt i tvivl om præcis, hvad det var, I ville, om det var for asylansøgerne, eller om det var, ja, eller det var for dem, som ligesom ville nære brokse over det. Der tænkte vi, det kunne være en oplagt måde at mødes på, ligesom, og forsøge at se, om ikke man kan samle folk. Okay. Ligesom, ja, ja, ja. Det eneste jeg ved, det er... På få kvadratmeter i en bus. At male? Ja. I bestilte 5 busser, ja, og I ikke brugt den eneste af dem. Nej. Men du nåede at køre helt ned til Padborg, simpelthen? Ja, selvfølgelig gjorde jeg det. Hvor længe sidder du? Der er jo 4 andre chauffører. Ja. Sidder nede i Padborg. Hvor længe venter I? Vi venter jo 4 timer, jo. Altså. Og hvor mange penge er det så samlet? 4 timer, det er jo 3200 gange 4, så er det plus moms, jo. Det er jo 32, det er 64, det er 12.800 plus moms. Det er jo fandme svært at regne ud, jo. Det er næsten 16.500, jo. Ja. Så du vil sige, at I udstående der, ikke? Ja, så Carsten og Michael fylder 16.000 i hvert fald. Ja, jeg kan jo ikke gøre for at køre tomme busser dernede. Det er jo deres opgave at få det fyldt op. Det er jo ligesom, når de tager på ture. Altså. Ja. De har også selv et ansvar for at få fyldt stagerne op, ikke? Jo, men hvad skriver Michael så som undskyldning for, at de ikke dukker op? Har haft noget kihost. Det er faktisk rigtigt. Det er faktisk rigtigt, ja. Nu dæmmer det for dig. Ja, men jeg kan huske, at jeg gennemlæste også kontrakten, og der stod ikke noget med, at der ikke var force majeure. Jamen, kan du ikke lige læse, hvad der står på kontrakten, så lige hælder den fra? Jo, hvis jeg har kontrakten med, det kan jeg godt. Har du ikke fået den på mail? Jo. Jeg har den er lavet som en PDF. Så skal du bare lige læse, hvad der står der, så der kan nogen... Jeg kan lige se... Så er det jo ude af verden, jo. Ja. Der ligger godt nok en, som jeg ser det, et tilbud, som ikke bliver bekræftet, som jeg lige læser det i hvert fald. Hvordan det er det? Jeg synes bare, der står sådan et tilbud på den her faktura. Ja? Ja. Hvor der står, at man faktisk godt kan aflyse i tilfælde af force majeure. Er kihuset force majeure? Er det ikke det? Det ved jeg ikke, hvad står der i kontrakten. Ja. Men det siger vores juridiske afdeling, at kihostet godt kan, det er jo en form for, du ved, naturkatastrofer. Nå, så I har haft forbi jeres juridiske afdeling? Ja, vi har da haft vores bedste folk på denne her. Aha. Også her, gletsjer, ja. Kihoste. Gletsjer og kihoste. Ja, og madforgiftning. Og madforgiftning. Ja. Jamen, Dixie, hvis der står de her ting i kontrakten, at hvis man er udsat for en gletsjer, kihoste eller madforgiftning. Eller øjeblik, er det polonium, der står her? Ja, det tror jeg. Okay, eller polonium, ikke? Også, ja. Det er 4 ting, der kan gøre, at man kan aflyse de... Men måske er det, fordi I ikke er aflyst. Er det det, der er problemet? Jeg har i hvert fald ikke rigtig fået det at vide. Det var først bagefter, at jeg hører, hvad fanden sker der? Ja. Jeg står hernede med 5 tomme busser i Paborg. Pokkers masse asylansøger. Der er ikke nogen med busserne. Og de står udenfor og vil gerne ind. Fordi de tror, busserne er til dem, eller hvad? Ja. Hvad gør du så, når du har 5 busser? Jeg fylder dem jo op, jo. Nå, du fyldte dem op med... Ja, de gør på vejen tilbage, jo. Ah, ja. Men tro mig, der var æg og røv mig stille, da jeg prøvede at lave mit danske sæt på vej tilbage derovre for sådan en flok syre, og der, det er fuldstændig umuligt at komme igennem til publikum, jo. Ja, de ved jo ikke, hvad referencerne er den slags. På de ingen forstår heller ikke sproget, kan jeg forestille mig. Nej, det går ikke ufra. Hvilken vej kørte du? Ja, fra Paborg. Ja? Jeg tog bare motorvejen opad, jo. Aha. Hvad kom du forbi af gode anekdoter og historier? Altså, der er jo et sted sådan lige omkring Kolding, jo. Ja. Hvad fanden er det her derude? Der ligger sådan en restplads lige inden Kolding Sy. Der har jeg sgu en gang på skitur med Nordlander, faktisk. Så skulle vi samles op der. Mm-hmm. Ikke, det var faktisk det, jeg godt ville have været buschauffør første gang, hvor jeg tænkte sådan, gud, hvor må det være fedt at være buschauffør, bare samle fulde turister op og sådan noget. Det er der skal vi ned på skiferie. Mm-hmm.
Det lyder fedt. Ja, og så der skete jo ikke så meget andet. Jeg havde jo bare glemt min pose med skistøvler jo. Og så grinte vi mig af det. Og det kunne de sgu ikke rigtig relatere til, de der sådan flygtninge? Nej, ikke umiddelbart. De har aldrig set sne før, så de vil ikke engang med skistøvler der. De har simpelthen ikke sne i Syrien, siger du? Jo, men ikke der, hvor de fleste af dem, de kommer fra. Aha, hvor var det henne i Syrien? Det er Aleppo. Aleppo? Aleppo. De har aldrig set sne i Aleppo? Aldrig set sne. Nå. Okay. Nej, det er snefrit område. Så det der med, at der er iskoldt vinter dernede i Syrien i øjeblikket, det er ikke... Det kan jo godt være koldt, selvom der ikke er sne. Det er rigtigt. Det er fuldstændig rigtigt. Mm. Der bliver jeg sgu nødt til at rette dig der, Brian. Ja, men jeg vil ikke sige dig imod igen. Har du aldrig været i Aleppo? Jeg har faktisk aldrig været i Aleppo. Har I været i Aleppo nogen sådan, Karsten? Eller Nej, aldrig. Hvad er det tætteste, I har været på Aleppo? Hammershus. Har jeg oplevet 2 gange. Du vækker mig selv til professor i geografi, men er du ikke tættere på Aleppo nu, end du er, når du er på Hammershus? Kom an på, hvad vej du tager. Der vil jeg lige sige, hvis du vælger at tage ind i mine busser der, så vil jeg køre klart den anden vej rundt jo, ja. I stedet for Bornholm. Ja, du tager den lange vej. Jeg tager den lange vej udenom, men det går hurtigere på motorvejen jo, end det gør, hvis vi skal med færge. Men er det her en ting, som man er nødt til at lade jeres juridiske eksperter om? Fordi at de siger jo, at de har en god grund til at aflyse, og du siger, at der ikke er blevet aflyst. Om der er kun en af dem, der har kihost, ikke? Jeg ved ikke, hvad den anden... Og så Karsten kunne stadig være dukket op, siger du? Det tænker jeg da. Men jeg kan nok kigge på Karsten tid, som han ikke rigtig var klar over, at jeg var sat i stand. Nej, det må jeg indrømme, det kommer lidt bag på mig. Det gør det sgu. I samarbejde med Danskernes Forening. Du ringer lige en klokke, MC, Danskernes Forening. Hvis vi ikke tog så meget narko nogle gange. Jamen, vældig lidt. Var det der, vi bestilte 6 overfarter med Oslobåden, som vi heller ikke dukkede op til? Jeg har en idé om, at vi var virkelig langt ude og snakkede om, at vi skulle aflevere tom plastemballage til flygtninge ved grænsen. Ja, for nu kender jeg jo, jeg kender MC og Eskelund en lille smule, og Danskernes Forening lyder ikke som noget, der lige er oppe i deres, det lyder ikke som dem. Den vige lektie, Danskernes Forening, det gør sgu da meget godt i tråde. Nå. Eller det ved jeg da ikke, altså det var da i hvert fald en kobling, jeg lavede umiddelbart for det samarbejde, men jeg skal ikke blande mig i. Men du siger, at det var meningen, at der skulle optrædes både for dem, der var imod flygtninge og for flygtninge. Var det så 2 quizzer, både den hvide lektie og den brune lektie, som så var til... til flygtningen. Den hvide lektie på vej derned, og den brune lektie på vej tilbage. Ja. Det kan da godt være det, der var ideen så. Men det er ikke noget, I kan huske som sådan, egentlig. Jeg tror, vi har siddet og jammet lidt på ideen, nemlig. Ja. For ligesom også at være lidt fleksible, når vi er ude til firmaer, og så også lige køre lidt både lidt humanistisk og lidt racistisk, alt efter hvor, om det er Jylland eller Sjælland, vi optræder. Nå, hvis jeg allerede har brainet på det, så kan jeg godt tænke mig at høre, hvad forskellen er så på den hvide lektie og den brune lektie. Jamen, begge dele er vel racistiske, så det er jo bare... Og der ved jeg, at Carsten har gjort sådan en masse tanker. Jeg er spændt på at høre, hvad det er. Må jeg få et spørgsmål igen? Ja, hvad er den egentlige forskel? For nu har I selv sagt, at I har brainet på det her. Hvad er den egentlige forskel på den hvide lektie og den brune lektie-quizzen? Den hvide lektie, den kører vi med moms. Det er med moms? Ja. Ja. Og den brune... Uden moms. Uden moms. Hvad er grunden til det? Snyd skat. Det er meget simpelt. Ja. Hvorfor er det så ikke den sorte lektie? Det er nuancer. Det er nuancer? Nuancer. Brun er en nuance af sort? Ja. Aha. Ja. Den sorte lektie er, når vi sådan er meget stedig og vedholdende og giver smæk til folk, der svarer forkert. Aha. Der har vi sådan noget, ja. BDSM-agtigt lektie, ikke? Ja. Det er en Netflix-quiz, som vi også arbejder på at få banket op. Ja. Jeg vil gerne høre. Det bliver rigtig godt. Jeg vil gerne høre. Hvad hedder hovedstaden i Argentina? Og så... får man rap i numsten, hvis man ikke... Det er for folk, der godt kan lide at blive ydmyget en lille smule seksuelt, mens de får testet deres paratviden. Mm-hmm. Og hvad kan man vinde til? Flere tæsk. Ja, faktisk. Så er der flere tæsk på huset, hvis det svarer rigtigt. Men der er jo folk før, der har optrådt på busser, som komikere, der har optrådt på bussture den slags. Hvem? Det har jeg engang gjort 3 gange. Hvor det? Kunne det for eksempel være nogle mennesker, der har været ude et sted, og så skal fragtes hen til, hvor der er fest. Og så tænker de, at denne her dag skal simpelthen tæt pakkes med underholdning. Ja. Og så står man med sådan en lille busmikrofon der, på størrelse med en sprittusch nærmest, og skal prøve at få noget godt ud af det. Var det rigtig godt? Jeg husker det som, at det gik udmærket. Nå, det gik fint. Ja. Så det var ikke så fulde, når de godt hører efter. Altså. Ja. Har du haft nogle af de ture, Dixie, hvor en komiker skulle optræde i en bus før? Ja, det har jeg haft en til flere af. Ja. Nogle navne, vi kender. Alex Tillander, han optræder til de busser. Nå? Ja. På sådan nogle ture, hvor folk er fulde og fester, og så skal han optræde lidt. Primært pensionistture til Padborg. Til Padborg, ja. Kører I andre steder hen end Padborg? Ja, det er sindssygt, vi kører tilbage igen jo. Så afhænger det af, hvor bussen den starter frem. Vi kører fra over alt i landet. Okay, men et af punkterne, der går forbi, er altid Padborg.
Altid Padborg. Der er ingen grund til at køre bus, hvis du ikke lige skal have tanket op på ølene der. Nej, det er rigtigt. Øl er billigt slik. Så Alex Tillander. Alex Tillander. Har optrådt i busser, ja. Og hvem er? Hvad hedder hun? Anne-Marie Helger har gjort det mange år. Men det er ligesom om, at nu bliver det sgu for røstrømbagtigt efterhånden, ja, ja, på hendes gamle dag. Hun kan ikke rigtig huske de gode bider længere. Åh, det tror jeg har set faktisk på Gran Canaria. Jeg tror, det var hende, men hun fortalte meget om... Ja, det var en lang bustur, da vi skulle dernede. Ja, men hun startede dernede, så fortalte hun meget om, at man skulle huske at drikke vand dernede, og hvor varmt det var. På svensk, i øvrigt. Er det den rigtige, Anne Marie Helger, der gjorde det? Jeg er i tvivl nu, hvor vi snakker om det. Det kan godt være, at der var en guide, der bare advarede jer om, at I skulle drikke vand. Det er også muligt, det er også muligt. Ja, det kan godt være, det er muligt. Men du har ikke... Altså, der er jo også sådan nogle folk, der ligesom... udgiver sig for at være andre, ligesom der er sådan nogle Elvis lookalikes, så er der jo altså også Anne-Marie Helger lookalikes, der optræder rundt omkring, jo. Jeg bliver altid narret, ikke? Ja. Anne-Marie Helger jam. Ja, det er ret store. Hvor mange busser har du i alt? 17. 17 busser? 17 busser, der kører. Dag ud, dag ind. Hvor mange chauffører har du? 34. Ja, det er cirka det dobbelte. Ja, fordi man skal kunne... Den ene skal sove, mens den anden er vågen og kører og sådan noget, ikke? Lige præcis. De bor i busserne. Hvad er hviletidsregler om at køre til Padborg? Hvor meget hvile? Hvis det bare er til Padborg, det kan de godt klare i et stræk, så bytter de bare dernede. Mm-hmm. Og hvis man kan tilbage igen? Jo, men de bytter dernede, jo. Aha. Okay. Så den ene kører dernede, den anden kører tilbage. Ja. Dixie, hvor længe har du været buschauffør? Ja, det har jeg jo i snart 34 glade år. Du er glad for det stadigvæk. Det kan jeg love dig for. Ja. Og det startede simpelthen, da du stod på en resteplads og havde glemt din skistøvler. Min skistøvler, ja. Rigtigt. Det var første gang, du tænkte, det er livet for mig. Det må være livet. Ja. Hvad var det, der gjorde den tur så god for dig? Jamen, det var jo efterfølgende. Han blev min lærermester. Nå, hvad hed han? Ja, han hed Carsten. Carsten. Ditterik. Og det var hans kaldenavn, ligesom Dixie. Han hed bare Ditterik. Ja, Ditterik. Og Ditterik? Ja. Nej, jeg hørte det som noget andet. Okay, tak. Hvad hørte du det som? Jeg hørte det bare som, det er forkert, åbenbart. Okay. Jeg hørte det som Carsten med K. Ja. Jo, men han sagde, at han havde bare en udstråling af format, jo, ikke? Mm-hmm. Det lyste bare ud af den der spændte skjort der. Lyksalighed og glæde. Og han fortalte nogle historier. Jeg kan godt sige, at vi kørte ned igennem først Flensborg og længere ned omkring Lübeck og den vej ned der. Han fortalte om Tyskland, som det var i gamle dage. Det var fantastisk. Jo. Nu siger du spændt skjorte. Ja. Og det er sådan ting, et billede, man har af buschauffører, at de tit har en lidt stram skjorte på, fordi de i mange tilfælde sidder meget ned og spiser meget motorvejsmad og den slags. Det gør vi, ja. Du har selv... rabat på Monark, jo. Du selv, og nu skal jeg ikke, nu ved jeg ikke, om det her det er en fornærmende ting. Jeg har en BMI på 37. Du kan jo roligt sige, at det er okay. Du er en stor mand. Det er jeg. Ja. Større end man måske hører på din stemme. Mm. Men du har svært ved at sidde i den kontorstol der, ikke? Det har jeg. Ja. Men det er også okay, så sidder man fast jo, så skvatter man ikke ud af andet. Som... Ja, det går, du bruger ikke sikkerhedsscenen, når du sidder i bilen, for du sidder lidt spændt i bussen. Jeg sidder spændt, og så har jeg bare dobbelt airbag foran. Ja. Men er der ikke nogen skavanker ved at være så tyk? Ikke umiddelbart, ikke når man sidder så meget. Men du sidder ikke ned hele tiden, vel? Jo, altså, så ser jeg ned, og så de andre 12 timer, der ligger man der. Der ligger jeg jo ned under bussen. Hvor meget motion får du på sådan en uge? Jamen, altså, motion. Jeg synes, det er opreklameret. Det er ligesom, altså, alle de her ski-slankekure og sådan noget, det er. Men når man sidder og kigger på dig, du sveder jo rigtig meget nu, ikke? Bare ved at sidde her. Jo, det er fuldstændig rigtigt, ja. Men det er jo også fordi, at altså, man skal tænke på, når man går ud, så er det minus 2 grader lige nu her. Ja. Når du går ind. Så har I jo, hvad har I her, en 22-24 grader? Ja. Jeg tror, der er 26 faktisk. 26? Men vi andre sveder jo ikke lige så meget. Min pointe er, at jeg er jo ikke en tynd mand, men du sveder jo, altså du glinser jo af sved, og dit tøj er jo, der er jo store plamager af sved. Jo. Og det må da ikke være rart for dig, når du er en så stor mand. Det må da være ubehageligt at være... Ja, man vender sig jo til det, ikke? Så skifter man bare skjort. Det er ikke noget problem. Hvor mange gange gør du så det på en dag? Jeg har nogle våde servietter nede under bussen der. Ja? Så lige tørrer sig under armene, lige lidt dup på panden, og så ny skjort på. Så bare videre? Ja, så kører vi igen. Nå. Ja, okay. Jeg synes bare, der er noget med, at hvis man, altså der er ret meget fokus på nu om dagen, at man, hvis du ikke får motion nok, så er det usundt, og at du kan dø ung og den slags. Så man lever jo kun én gang, det er jo derfor, jeg er buschauffør. Jamen har du ikke børn og kone og sådan noget? Jo, det har jeg ikke set længe. Hvor længe er det? 34 år. Du har ikke set det, siden du blev buschauffør? Nej, det har jeg ikke siden set. Siden første dag, du blev buschauffør, har du ikke set din familie? Da jeg steg ind i den bus, der så jeg mig ikke tilbage. Må jeg høre, hvor gammel er det, du er egentlig? Jeg er 52. 52 år gammel? Ja. Og du fik børn, da du var hvor gammel? 16. Jeg kommer fra en lille indremissionsfamilie i Herning. Aha. Når du siger lille, hvor stor var den så? 32.
Det er tal, der går meget igen. Og hvor mange børn har du? Jeg nåede at få 4. Ja, og du har ikke haft kontakt med dem, siden du blev buschauffør? Nej. I 34 år, så det, du har voksne børn nu, der har fået deres egne børn? Jeg ved ikke, om de har fået deres egne børn. Men der har de jo nok nogle af dem, ikke? Muligvis. Vi har rigtig dårlig sædkvalitet i vores familie. Så. Du har ikke 4 børn? Jo. Har du nogensinde oplevet, at eller har man hørt om, eller kunne man forestille sig, at nogen af de børn måske kunne finde på at bestille busser for at komme i kontakt med deres far? Ved du hvad, Carsten, det har jeg faktisk aldrig tænkt på. Nu spørger jeg ret hypotetisk. Ja, jamen det er så, det er bestemt. Ja, nogle gange kan sådan noget godt være lidt svært at genoptage noget kontakt, jo. Så jamen det tror jeg også, det er, fordi de har jo ikke rigtig nogen steder at sende posten hen, kan man sige. Du kan jo ikke bare skrive bussen i paper, eller selvfølgelig på Dixies busser, kan de jo, der får jeg selvfølgelig noget post ind, men der bærer jo selvfølgelig Marete, som ser med. Men det er jo sjovt faktisk, fordi hvor gammel er det, du er, Carsten? Jeg er 32. Det er jo sjovt, fordi din far forsvandt jo. Ja, de historier har jeg da også hørt. Mm. Ved du noget om din far? Han var fra et eller andet sted i Jylland. Jeg så ham aldrig. Hvad hedder din mor? Dorte? Dorte hvad? Dorte hvad? Kender du en kvinde, der hedder Dorte hvad? Ja, min eks eller min ko. Eller, altså, nu vil den jo ikke gå igennem endnu, men der er da en Dorte ret tæt på, så... Det kunne da være ret pussy, hvis det var, ikke, Carsten? Det altså. Kan det også være, der kom lidt afslag i prisen, hvis du var min søn? Hold kæft, mand. Ja, rigtig pussigt. Det ville da være utroligt. Men når jeg sidder og kigger i kontrakten her igen... Hvad står der? Der står Prøv at læse op. At det er igen under force majeure. Ja. Der er 4 ting, og så lige en ekstra ting, så bladrer om. Tilfælde... Ja, her på den anden side. Så... Nej, det står der faktisk ikke noget mere. Og det kunne være sjovt. Det kunne være rigtig, rigtig sjovt, ja. Men du har ikke 3 søstre, har du det, Carsten? Jo, det har jeg faktisk. Det er da løgn. Nej. Hvad hedder de? Grit. De hedder altså en Grit. Grit. 1, 2 og 3? Grit. Ja, Grit. Grit 1, 2 og 3. Har du nogen anelse om, hvad dine børn hedder? Jeg ved, der var en Carsten, og så, ja. Så ved jeg, at altså, Dorte, min ekskone der, hun var lidt en doven hund, så det kunne ligne hende at kalde de 3 andre for Grit. Okay. Jamen, det var da lidt rørende. Kan vi få lavet en eller anden form for DNA-test? Eller hvordan gør man den slags nu? Er det blodprøver, man får taget om dagen? Sved. Ja, det er vel også DNA-test, er det ikke det? Jo, og du har allerede afleveret nu, kan man sige. Ikke? Jeg kan jo bare sende den der stol til et laboratorie. Og så har de jo... Og tippet. Ja. Og dørhåndtaget. Edder vurderer mig også varmt herinde, jo. Så. Ja, det er ikke, hvor varmt der er, egentlig. Det er 7 grader. Det skal du prøve at være i Aleppo. Men Carsten, jeg synes ikke, du ligner Dixie. Altså rent fysisk, du er en sportstrænet, slank, ung mand, jo, ikke? Ja, men det er jo også sådan, at når man oplever, altså rent hypotetisk set, en stor skuffelse, så kunne det jo være, at man prøver at distancere sig meget fra det, man har fået at vide om den person, der har forladt en. Så for eksempel, hvis man havde fået at vide, at ens far var et kæmpe læs, så ville man psykisk prøve at kæmpe sig lidt den anden vej? Det tror jeg ikke er noget ukendt fænomen. Nej, og du har heller ikke på noget tidspunkt egentlig haft nogen lyst til at være buschauffør, for eksempel? Jeg har aldrig kørt i bus. Nej, men alligevel, så er der jo trods alt nogen. Jeg er lidt en entertainer, og du er også en entertainer. Ja, altså han kan nogle gange lave set. Hvad er det længste stand-up set, du nogensinde har lavet? En times tid. En times tid, ikke? Ja. Dixie har lavet 4 timers set, ikke? Jeg er også ældre end 6 timer, men jeg er også ældre end dig, jo, Carsten, ikke? Så det, ja. det kan nå at komme, jo. Det kunne fandme være sket, hvis det var, at du lige viste sig at være min søn. Sådan en far-søn-bustur-show der. Det kunne da være fantastisk. Jeg tager turen dernede, så tager du turen tilbage. Ja, for der er hviletidsregler, ikke? Jo. Ja. Så kan du bare ligge men du tror bare, man lige kan sådan, du ved, sætte en streg over 32 års fravær? Ja, det er meget nok så langt. Du sidder med et stort smil på faktisk og foreslår det her. Jo, hvorfor skulle jeg ikke gøre det? Jamen, som Carsten lige nævner her faktisk meget tydeligt, så er der altså flere, altså over 30 års fravær, det er svigt. Ej, men prøv, skal man bære næ, når man kun har et liv, altså? Der bliver jeg nødt til at give Mark ret derovre, det her. Eller, ja, altså, ja. Det, altså, man kigger, jeg har jo ikke været der, så det kan ikke være min skyld, hvis han har følt sig, hvis der har været svigt i den familie. Jeg er ikke sikker på det, sådan man ser på det, faktisk. Jeg tror ikke, det er sådan, man ser på det. Jeg tror, det er nok med, at det er dit ansvar, at du har 4 børn, og så skal du være der for de 4 børn. Ej, man har fået livet som gave. Ja. Ja. Og så, man har ikke fået krav på, at man skal have alle antal forældre. Man har fået et fucking liv, det burde man være taknemmelig for. Det er det største af alle gaver. Ja. Ja, det er det nemlig, ja. Og, man skal, du, og det er tanken, der tæller. Ja. Så, nå, men Carsten, du kan ikke køre bus, hvad? Jeg bryder mig ikke om det. Jeg bryder mig ikke om at være en bus, jeg bryder mig ikke om lugtene, jeg bryder mig ikke om lydene, jeg bryder mig ikke om hele... Jamen, så kan du se, så er det måske ikke kun min skyld, han ikke har opsøgt mig, så er det måske, fordi han har en eller anden svær fobi, ikke?
Jamen, det kan jo igen være det psykiske med, at han prøver at distancere sig så meget fra busser, som han overhovedet kan. Altså, besværligt gør han det også. Du kan ikke sige en ting af busser, du er glad for? Bare når de kører væk. De kører. Ja, når busserne kører væk mod Padborg, for eksempel. Bagende, ja. Det der med, bare det øjeblik, hvor man bliver passeret af en bus, ja. Er ikke rart, men når den så kører væk, kan jeg mærke. Ligesom dobbler-effekten. Du kan høre den nærmere, så tænker man, nej, det var den, og nu kører den videre væk igen. Det er ikke rart. Nej. Så har jeg faktisk også gjort ham tjeneste i 32 år, ved bare at køre væk, ja. Ja, du har ikke, nej, det tror jeg ikke, at man kan sige sådan på det faktisk. Det tror jeg sgu ikke, man kan. Så jeg tror, mit gæt er, at din idé med, at I får en far- og sønfirma, det holder sgu ikke. Det tror jeg ikke rigtigt. Så er du nødt til at gøre noget ekstraordinært for at lokke Carsten i dine folk, tror jeg. Du er nødt til at på en eller anden måde gøre op for over 30 års svigt. Jamen, så må han jo... Jamen, jeg kan så spørge dig, Carsten. Hvis din far er væk over 30 år, hvad skulle han gøre for, at du på en eller anden måde kunne tilgive ham? Jamen, det behøver ikke være meget. Måske en fisketur. En fisketur? Hvis han kan skaffe nogle rammer julebryg, måske på en eller anden mærkelig måde. En fisketur? Fisketur, hvor man bare ligesom... bare fisker. Jo, jamen, det skulle da ikke være umuligt. Kunne vi det? Ja, altså jeg skal lige have det kørt ind i planen jo, altså, så burde det nok kunne lade sig gøre. Jamen, nu kommer du arbejdet igen. Ja. Først. Her, Dixie. Nu tænker du på din bus, dit arbejde før fisketuren med din mulige søn. Jeg kører firmaet imens de tager på fisketur. Jeg vil se Dixie og søn på fisketur. Så skal jeg nok passe geschæften, og jeg har også, og det ved du også godt, haft et busfirma før. Så det burde ikke være noget større problem. Nå, så kommer det frem lige pludselig da. Jamen, det tror jeg da, du vidste. Du har haft et busselskab. Det ved du da godt. Ja, det ved du da. Så kommer det frem. Stille snakker roligt. Du om MC? Hvad er det for et busselskab? Han ved da udmærket godt, at jeg havde Kronjyllands busselskab i 18 år, som sad for faktisk det meste af hovedstadsregionen og Jylland. Prøv at høre det her. Luk øjnene, prøv at lytte nu om den der stemme. Det er askebæger, det er ikke til æbleskrog. Nej! Så mødes vi igen. Det var satans. Du har klippet dreadlocksene af. Ja, jeg er der. Dit dumme svin. Stop en gang. Hvor kommer det her fjendskab fra? Ja, hvor det kommer fra. Ja. Ja. Hvad er det for en historie? Hvem tror du, der er far til de to af børnene? Hvem tror du, det var, der havde den... Hvordan tror du, de skiftestøvler forsvandt? Jeg har den stadig. For helvede. Jamen, så er MC jo virkelig grunden til, at du er blevet buschauffør. Du burde da være glad. Ja, det ved jeg da snart ikke. Hvorfor ikke det? Jo, jeg er jo skyldig, at jeg har været væk fra mine børn i 32 år. Ja, det er selvfølgelig jeg tænker. Og så på det grundlag starter med at stjæle min... skistøvler får mig lukket ind i buschaufførfolden. Hvilken afsky jeg lige pludselig nu føler for at køre bus. Jamen, jeg er fuldkommen enig, men jeg sidder og tænker, at hvis jeg kan få jer på fisketur sammen, og jeg kan passe din geschæft, imens I fisker i månedsvis, hvis jeg har lyst til det, i Norge, der er nogle udmærkede steder, og hvis du får de skistøvler tilbage... Men jeg er jo ikke afvisende. Men MC, er det her det ikke, lige her på falderæbet, det er ikke bare et trick for at overtage et nyt busselskab? Nej. Den laver vi ikke igen. Igen? Eller, jeg mener bare generelt. Det er vildt. Så du har ikke planer om at blive... Nej, det er ikke noget, jeg har gjort før. Nej, okay. Flere gange. Hvad bliver der måske af Vardebusser? Det er jo ikke rigtig bevist eller noget, jo. Det var dem selv, der ønskede at indgå i en fjendtlig overtagelse. Jamen, så Werner fra Citybusser, han hængte ikke sig selv på grund af din manipulerende overtagelse af hans busselskab? Jo, men det har du måske byrettens ord for, men så er det heller ikke kommet videre. Mm-hmm. Jamen, hvis vi kan prøve at gå væk fra det her engang og få sat den her fisketur på benene engang. Carsten, hvornår kan du? Hvornår jeg kan? Hmm? Jeg kan alle dage de næste 32 år. De næste 32 år. Hvad med dig, Dixie? Hvornår kan du tage på en fisketur med din mus? Lad os lige for god ordens skyld lige nævne, at vi har ikke ret mange indikationer af, at I rent faktisk er far og søn, udover at du har fire børn, og du har tre søstre. Det er faktisk det eneste, vi har at gå på. Om der er folk, der er blevet sat i spjæld på livstid for mindre, jo. Det tror jeg ikke, der er. Har du ikke set den der Netflix-ting? Jo, men jeg tror ikke, den handler om at være far til børn, og så ikke have været der, faktisk. Han havde jo fire børn, ham. Ja, men tror ikke, du har kommet i fængsel for ikke at have været der for dine fire børn i fire år, eller i 30 år, faktisk. Klaus Rieskjær har været i fængsel. Hvornår kan du, Dixie? Hvornår kan du i morgen. Kan du i morgen, Kirsten? Jeg kan ikke i morgen. Desværre.
Nå. Og det næste, er det næste det, du kan? I overmorgen kan jeg. Det er en aftale. I overmorgen, der kan jeg. Okay, hvor tager I hen? Hvad er fisketuren? Det er op til dig, arrangere den jo. Padborg. Jeg skal lige tjekke, om jeg kan passe busselskabet i overmorgen. Det kan jeg godt. Ej, jamen det her det flasker sig rigtig, rigtig godt. Yep. Ja. En fisketur i Padborg. Ja, og så har du bare pas på de busser der. Selvfølgelig, selvfølgelig. Hold kæft, det er næsten rørende det her. Og jeg er meget, meget spændt på at se, hvor det her... Det er utrolig dejligt. Det ender han i overmorgen. Er det stadig Volvo'er? Og Scania? Hvad kører vi med? Det er Scania. Scania, ja. Jo. Kun Scania. Ja, selvfølgelig. Det troede jeg, du vidste. Ja, men der kan være sket meget. Jeg gik også ud fra, at det var Scania. Det var en lille prøve. Godt. Ja. Jamen så er det her er nogenlunde arrangeret. MC tager sig af Dixie Busser på torsdag. Mm. Og jeg får mine skistøvler tilbage. Selvfølgelig. Og en mulig søn. Og en mulig søn tilbage. Du, hvad med de tre søstre? Grit. Ja. Jamen altså, i hvert fald, de to gritter må MC selv stå og... Hvor gammel er du, MC? 32. Hedder du også Grit? Nu bliver jeg edderrøv mig forvirret. Nej. Men det er faktisk sjovt, fordi jeg engang har haft en trekant med nogle piger, der alle sammen hed Grit. Men det er jo ikke sikkert, at det er de samme. Hvor mange piger? De havde en trekant, jeg stod og kiggede. Så havde vi ikke, det har vel været en uintegreret firkant, som man vil kalde det. Godt. Jamen, jeg tror, at vi har fået det her løst på den mest rørende måde overhovedet. MC tager sig af Dixie Busser, og I skal... Og gritterne, og I to, Kæresten og Dixie, tager til Padborg på en hyggelig, mulig far, mulig søn fisketur her på torsdag. Det bliver meget, meget rørende. Det var, hvad jeg siger, at man skal tage ud og se Den Hvide Lektie, når det tager omkring hele Danmark. Se datoren hurtigt. Starter 4. februar i København. Ja. Kommer quiz mod Mikkel Malmberg og Morten Mikman fra Fåby Farvandet. Min en masse præmier, og så ellers kigge på Facebook-siden Den Hvide Lektie. Godt. Og Dixie, er der noget, du tænker dig at lave reklame for? Ja, vores fisketur. Hvis nogen har lyst til at komme, så kunne vi fylde en bus, jo. Altså, allerede ødelægger den der. Så kraftedeme. Tag fat i mig, og så får jeg sgu spille nogen ind i Dixies busser. Det er det eneste, du lige kan have reklame for? Det er fisketuren. Okay, godt. Jamen, så siger jeg tak til Den Hvide Lektie, Carsten Eskelund og Michael MC Christiansen, og til dig fra Dixie Busser. Det er fandme i orden. Ha' det rigtig godt. I lige måde. Hej, hej. Og held og lykke med på torsdag. Hold kæft, hvor har varmt.